jeg vil godt lige vise jer et billede af Blackman. Så er der ikke glas, der hold lige kæft. Og ja, det er i hvert fald sure Blackman, det der. Ja, og ja, det er han jo også. Jamen det er jo, hvis nogen af jer ser X-Factor, så kan I jo godt forstå, hvor han siger det. Men hvis ingen af jer har set X-Factor, eller noget, hvor Blackman har været med i, så vil jeg lige fortælle jer, dem der ikke har set noget som helst med Blackman, han er rigtig, rigtig sur. Men de fleste ser nok X-Factor. Og ja, det var også det eneste. Men jeg vil også sådan lige, ja. Men det var lige den her episode, og i næste afsnit, jeg vil lige lave nogle forskellige afsnit. I næste afsnit, der vil jeg spille noget Minecraft, ja, eller noget, eller et eller andet skydespil, eller bare et eller andet spil, som jeg lige har fundet på, og gerne vil spille. Det kan også være noget andet. Ja, det vil jeg i hvert fald gøre i næste episode, og jeg håber, I vil se næste episode. Jeg er i hvert fald taknemmelig til dem, der har set den her episode, og til dem, som synes godt om det. Jeg håber, der er nogen, der synes godt om det. Men ja.